Så til nogen, der får en økonomisk indsprøjtning af det helt store i dag, nemlig dansk tennis. Den tidligere tennisspiller Jan Leslie, der i 60'erne opnåede en 10. plads på verdensranglisten, står i spidsen for en ny fond, der vil støtte dansk tennis med op til 20 millioner kroner. Og tanken bag den nye fond er at tilbyde økonomisk støtte til de mest talentfulde danske spillere. Men fonden ønsker også at styrke bredden i dansk tennis og vil derfor støtte lokale klubber og græsrodsarbejde. Håbet med fonden er, at man i løbet af 5 år kan sikre nye danske topspillere internationalt seniortennis. Og her 4 af dem, som modtager støtte i første omgang, det er 16-årige Clara Tauson her fra Junior Australian Open, hvor hun vandt trofæet i januar. Så er 15-årige Holger Rune, der i 2017 vandt Europamesterskabet for U14-spillere. Og 15-årige Elmer Møller, der vandt EM-sølv for U16-spillere i 2018. Og til sidst 24-årige Michael Torbegaard, Danmarks højst placerede herresingle-spiller. Den tidligere danske topspiller Kenneth Carlsen ved om nogen, hvor svært og ikke mindst dyrt det er at slå igennem. Det koster rigtig, rigtig meget at lave en verdensklasse tennisspiller. Det gør de, fordi de er meget, meget unge. For de er cirka 12 år, til de bliver nummer 1 i verden, hvis de gør det. Jamen, der rejser de rundt til både nationale og internationale turneringer. Mange gange skal de have både forældre og trænere med. Når de kommer op på et vist niveau, når de kommer op over måske 14 år, mellem 14 og 18 år, jamen der bruger mange af de her spillere, de bruger et eller andet sted mellem 250 og 500.000. Og nogle af dem gør endda endnu mere per år i bare udgifter med at rejse og træningssetup og sådan nogle ting. Så det er rigtig, rigtig godt, at der bliver noget støtte til nogle spillere, og så forhåbentlig også til klubberne, så vi kan lave noget talentarbejde. Og så har vi manden bag projektet med, Jan Leslie. Velkommen til. Udenbart, det er vel en støtte, du godt kunne have tænkt dig, da du lå der på 10. pladsen der i 60'erne. Hvorfor lige støtte dansk tennis? Der var masser af sport, som man kunne støtte. Ja, for det første, så er det jo fordi, jeg selv har været tennisspiller og har haft utrolig glæde af tennis gennem mange år, indtil jeg stansede, da jeg var 31 år som professionel tennisspiller. Så det har betydet utrolig meget for mig, og det jeg lærte som tennisspiller, det har jeg så senere haft meget glæde af i den forretningstilværelse, jeg har haft bagefter. Og jeg vil meget gerne hjælpe de unge talenter, vi har i Danmark, til at blive bedre tennisspillere. Men det er også meget vigtigt for mig, at de samme tennisspillere, at de også får en uddannelse samtidig. Så når vi giver støtten, så vil vi meget gerne også have, at de på en eller anden måde fortsætter deres uddannelse. Og udover de her store talenter, som skal støttes, så har I jo også en ambition om at støtte bredden i dansk tennis. Hvordan det? Absolut, fordi for at vi skal få talenter fremover, så er det nødvendigt, at vi hjælper klubberne sammen med Dansk Tennisforbund og også, så vi vil samarbejde med klubberne. Vi vil forsøge at få sådan en græsrodsarbejde i klubberne, så der kommer nye talenter igennem systemet, og det når til det niveau, hvor de ligesom har vist, at de har talent, at de har ambitioner, de har den rette indstilling til tennis. Jeg så vil vi gerne støtte dem sådan, fordi det er vanvittigt dyrt at blive en tennisspiller. Jan Leslie, der er et spørgsmål her fra panelet fra Claus Bondam. Først og fremmest, Jan Leslie, tusind tak for det her, for jeg synes, der er så meget stil over at gøre det her som privatmand, og jeg håber, at det er et eksempel til efterfølgelse, også inden for andre idrætsgrene. Jeg kan godt tænke mig at spørge, for jeg følger ikke så meget med i tennis. Er der en talentmasse til stede i Danmark? Altså er det sådan, så at vi med din investering blandt andet i løbet af måske 5-10 år for alvor kan se det sådan på verdensranglister og sådan noget? Ja, vi har jo haft Caroline, som har ligesom har øget ligesom interessen for tennis i Danmark. Men det tidspunkt, hvor vi nu giver det her kapitalindskud på de her 20 millioner, så vil jeg nok sige, at det er et godt tidspunkt, fordi vi har, som du lige har nævnt, de der 4, vi giver støtten til, de er utroligt talentfulde. Clara Tauson, hun har muligheden for at blive en ny Wozniacki. Hun er utroligt talentfuld. Og de 3 andre på samme måde. Så der er talentmasse på nuværende tidspunkt, og det skulle også være inspiration for andre unge, som vi forsøger at få igennem systemet. Så kommer der lige en fordom her, Jan Leslie. Ja. Umiddelbart give penge til en sport, som for mange måske er koncentreret omkring Nordsjælland, hvor familierne måske i forvejen tjener en masse penge. Kan de ikke selv klare det? Nu har vi jo Caroline Wozniacki, en toprig kvinde, og det er jo selvfølgelig i kraft af, at hun har været så dygtig. Men hvorfor fylde penge i noget, som mange måske vil mene,
bare en sport, hvor pengene er der i forvejen. Ja, det er heller ikke rigtigt. Pengene er der ikke i forvejen. Nej, men nu er det en fordom, så jeg spørger. Ja, det er rigtigt, men jeg synes ikke, at det er rigtigt at sige, at det kun er dem fra Nordsjælland. Fordi hvis der er et talentfuldt spiller i Vejle eller i Skive, så er det netop der, vi har mulighed for, hvis det talentet er der, så er det netop der, vi har mulighed for at hjælpe den unge pige eller dreng til at komme igennem systemet. At vi på den måde kan støtte dem, hjælpe forældrene, det koster en formue at få en tennisspiller til at blive professionel tennisspiller. Så det er der, vi har chancen også. Og i samarbejde, vi håber jo i samarbejde med virksomhedsledere, med sponsorer, individuelle tennisinteresserede, at vi i samarbejde kan fortsætte den her indsats med at støtte tennis fremover. Der er spørgsmål til herfra, eller en kommentar i hvert fald fra Jeg vil lige gå i rette med Janni. Jeg bor oppe i Odsherred. Det er ikke noget rigt sted. I vores landsby Egebjerg, der er der en tennisbane, og der er en tennistræner, og jeg tror det er 380 kroner, det koster om året, så det skal sådan set ikke afholde nogen for at kunne gå til tennis. Og jeg tror, det er der rigtig mange steder rundt omkring i landet, og vi skal jo netop fjerne sådan nogle fordomme, fordi det er en super dejlig sport at kigge på, og jeg er sikker på, at der er nogen, der er gode til holdsport og godt kan lide det, men jeg tror også, der er mange individualister, som har det godt med den form for sport, som tennis er. Ja. Så lad os lige, Jan Læs, nå, har du lige en kommentar til det? Ja, jeg vil bare sige, at det vi vil gøre, det er, at vi vil virkelig gøre en indsats. Vi havde et stort møde med 16 tennisklubber og repræsentanter for dem i går. Hvordan kan vi i samarbejde med de klubber øge interessen for bredden og ikke bare for toppen? Så det er en kombination af de to, og vi har brug for, at der er tennisinteresserede virksomhedsledere, som siger, wow, nu har vi mulighed for at gøre noget. Og vi føler med den indsats, vi fra familien Læstig gør, at det er i hvert fald en god start. Hvad er ambitionen? Ambitionen er, at vi skal få nogle dygtige tennisspillere. De bliver ikke alle sammen Wozniackier, men så kan vi give dem mulighed for måske at komme til USA på et college. I og med, at de er gode tennisspillere, kan de få en uddannelse samtidig. Der er masser af muligheder for at gøre det, men vi skal have gang i det først og fremmest. Så vil jeg altså, Jan Læstig, tak fordi du er med her. Selv tak.